Ja, sig mig engang, sig mig, kan de nu virkelig stege, hva? De ser mig ikke særlig velbegavet ud. Må man ikke have i hovedet, må man have på panden. Hut. Panden har jeg her. Koteletten har jeg her. Men det allervigtigste. Og hvad er det? Har jeg her. Aha, Oma margarine. Først skal den have en klat. For panden skal have det godt. Se nu. Hvor det smelter og breder sig ud over panden, som det yndigste, fineste perleskum på havet. Man er vel nok en perlemor. Det er ligesom i revyerne. Godt med salt og peber. Og nu er der lige, hvad der skal være. Nu kan du tro, onkel, nu har koteletterne det godt. Se nu, hvor det fine perleskum lægger sig i skærmene op omkring kødet. Se, hvor alle de tusinder af små bitte bobler, de dækker for porerne, så al saft og kraft bliver i kødet. Så det gælder for os alle sammen om at beholde vores saft og kraft. Og nu mangler vi kun én ting. Nu skal jeg vugge den lille. Tag en kotelet. Det er ikke nok at blive mæt. Køkkenets kunst har været alle dage. Maden den skal smage ret. Tag din oma margarine frem. Uden den er hjemmet intet hjem. Tænd først branden og smør som panden. Steg med fynd og med klem. Lad det boble, boble, boble. Bare boblerne er små. Blot den er gratoniseret, kan det hele sagtens gå. Brug du den og så forstanden. Lad det boble lidt på panden. Så den vinder kvinden manden. Bare boblerne er små. Hvis en kvinde virkelig er klog, gør hun hjertet til sin køkkenkrog. Hun behøver aldrig mere deje, kog eller stege på. Blot hun oma margarinebruger, har hun held med alt ved sit kompur. I sit køkken hun skaber lykken med sin køkkenkultur. Lad det boble, boble, boble. Bare boblerne er små. Og hvis hjertet også bobler, får hun den, hun ejer på. Når du ud i livet træder, skal du huske bordets glæder. Lykken findes alle steder. Bare boblerne er små. Musik.